Mr. President! Jeg tænkte på... Undskyld, bare sig det, du gerne vil sige. Jeg... Ej, okay, jeg tager bare pis på dig, Isabella. Jeg har sagt, at du ikke behøver at grine, når jeg siger noget sjovt, som ikke er sjovt. Undskyld. Jeg kan tydeligvis se på dig, at du ikke finder mig sjov. Dine øjne er deprimerede, og din mund griner. Du bliver nødt til at øve dig på det der. Men grunden til, at jeg... Forstyrrer? Du behøver altså ikke rette efter, hvad jeg siger. Undskyld, men det er bare fordi, Mr. President... Du skal ikke kalde mig præsident. Undskyld. Eller at sige undskyld. Isabella, vi er lige om det her. Bortset fra, at jeg får en højere løn end dig. Men vi er begge to mennesker. Selvom du nok ser mig som et uhyre. Jeg vil ved med, at når du kommer ind ad den der dør, så ser du mig sådan med en masse lyn i baggrunden. Med en lille strejf af ulvelyd. Faktisk ikke. Nej, men det er i orden, hvis du gør det. Okay. Nå, Isabella, hvad vil du egentlig? Jeg vil egentlig bare høre, om du har fået forberedt din tale til verdenspressen. Ja, nej. Jeg tænker, at det er noget, jeg gør på fredag. Der er man sådan mere glad. Man skal aldrig skrive en tale om mandagen. Det har jeg engang prøvet til guldbryllup. Det var første gang, at jeg oplevede 7 pakket fra hinanden til én fest. Men det er om en time, at du skal holde talen. Isabella, du ligner en, der laver sjov. Jeg har lyst til et kinderæg. Er det mærkeligt? Det er mærkeligt. Jeg tror altså, at du bliver nødt til at fokusere på din tale. Ja. Jeg går i gang med det samme. Ved du hvad? Nogle gange er det bedst, hvis man lige får et stikord til at begynde talen. Har du ikke et stikord? Dyrevelfærd. Når du siger det, så tænker jeg zebra. Er det godt? Er det sort med hvide striber, eller er det hvide med sorte striber? Det er en hest. Er det en hest? Ja, måske at du skulle komme ind på nogle lidt mere seriøse emner. Du har ret. Der er aldrig nogen, der har set en zebra som et seriøst dyr. Og vi stiller nu op til præsidentens egen personlige tale. Jeg tror på, at vi kan gøre det her land til steder bedre. Nej, faktisk, jeg tror på, at hele verden, at vi kan gøre hele verden til et bedre sted at være. Hvordan? Jeg er ikke noget længere med min tale nu, men det er da et ret godt udgangspunkt, er det ikke? Er det ikke? Jeg er lidt på fornemmelsen af, at jeg bliver nødt til at blive ved med at snakke. Jeg har en anden tale. Zebra. Er de hvide? Præsidenten har meddelt, at der efter talen vil blive uddelt kinderæg ud til alle pressefolk og folk, der mødte op til talen. Men han beder om alt legetøjet, der er i kinderæggene, blive leveret tilbage usamlet.